Viborgvej. Vejen, der fører til den gamle by. Men hvis man leder lidt ekstra, så kan man finde en anden guldgrube og noget andet antikt. Det her er Ibrahim. Han ejer antik ure her på Viborgvej. Butikken har 300-400 8-døgns ure og også nogle lommeure. Lige nu arbejder Ibrahim på et fransk lurforgyldt taffelur fra 1800-tallet. Det havde nogle problemer med tandhjulet. Det har jeg fundet ud af det er jo fordi, der er jo lidt slør i den. Kan du se det? Den der slør, den skal jo lige forsvinde. Det er jo den. Nogle gange hopper den herover, så slår den en halv time foran. Arbejde med så gamle ure er faktisk ikke så nemt endda. Prøv bare at se på detaljen her. Her viser Ibrahim, hvordan et ur kører rundt. Antikke ure her på Viborgvej er dog den sidste antikke urmager i Aarhus. Og når døren lukkes for sidste gang, og det sidste fuglekvæd er løbet af døren, så åbnes den ikke igen.